Min onkel døde, da jeg var 3 år gammel. Han var mentalt syg og tog derfor til Berlin for at prøve at fikse det. Min familie havde ikke hørt fra ham i lang tid nu, og begyndte at blive urolig og tilkaldte politiet. 4 år senere i programmet Forsvundne Danskere finder man ud af, at han var drukket mod indflod i Berlin. Men livet blev allerede fundet nogle få uger efter hans død. Det var en fejl fra politiets side, at man først fandt ud af, hvem livet var 4 år senere. I min familie har vi dog aldrig rigtig snakket om Anders, så nu vil jeg snakke med min far, søster og farfar for at finde ud af, hvem han var. Jamen det er det, vi sådan der, hvad starter man med, ikke? Mm-hmm. Altså, hvem var din bror? Altså, hvem var han for dig og for dit forhold til ham? Altså det var min lillebror, ikke? Og han var jo 4 år yngre end mig. Vi var meget sammen i vores barndom der. Jeg havde også en storebror, men han var jo ikke så meget sammen. Så Anders og jeg, vi var rigtig meget sammen. I var sammen? Ja, det var det. Men altså, hvad var hans interesser? Altså, hvad kunne han godt lide at lave? Ja, altså, han var vildt med at fiske, for eksempel. Han kunne godt lide at fiske. Jeg var ikke så vild med at tage på fisketur, men der hvor vi boede, der var jo en skov, og i den skov var der masser af søer, hvor man kunne fiske. Men hvordan var jeres forhold til ligesom, da du så begyndte at få kæreste og børn, og du ligesom kom videre i livet? Hvad skete der så med ham? Ja, det var det, der var så mærkeligt, ikke? Fordi på den ene side, så blev han jo mere og mere interesseret i musik og i at tegne og male og hele sådan den kunstneriske verden, og han blev også bedre og bedre til det, men på samme tid så synes jeg også, der var også nogle mærkelige tanker han måske havde nogle gange, og jeg synes også, at han måske begyndte at ryge lidt has, og han synes han, jeg synes altid, at der var vinflasker på bordet, hvis jeg var hjemme hos ham, ja, og sådan noget. Det var måske lidt sværere og sværere ved at mødes og ved at forstå hinandens liv, eller mit nye liv i hvert fald. Det havde han lidt svært ved. Hvordan var det altså sådan der som familie for jer? Hvordan gjorde det ved jeres familie, efter I finder ud af, at han så er død? Så jeg kan huske, jeg tænkte meget sådan, bare han dog er et eller andet sted, så lige meget om han ringer til mig, yeah, det gør ikke noget. Bare han er et eller andet sted, bare han har det godt. Man kommer straks til at tænke, om der var noget, man kunne have gjort. Yeah. Om man kunne have hjulpet, og man skulle have... Ja. Alle mulige ting, ikke også? Kommer man straks til at tænke, var det skænderi der, eller kunne man have gjort noget anderledes der? Mm. Jeg ved, at min far tænker på samme måde. Alle, der ligesom har været omkring Anders, har jo tænkt på præcis den samme måde, ikke? Om der var et eller andet, man kunne have gjort. Det vil man altid have i sig, tror jeg. Yeah. Ja. Ej, det er så mærkeligt lige at tænke min far. Fordi at det hele er bare så personligt for ham, og så bliver det så personligt for mig, når det handler noget om, der gør ham på. Og sådan der. Det er bare super syret at snakke om. Fordi at jeg var jo ligesom, jeg var født, men jeg var der jo ikke. Altså sådan der, jeg var jo ikke til stede. Sådan der, eller jo, men jeg kunne ikke huske noget så overhovedet. Og når der er sket noget så voldsomt, som det for min far og min far, så bliver det bare fucking mærkeligt. Altså sådan der, det er helt syret. Hvordan var det for dig ligesom ikke rigtig at vide noget? Sådan der rigtigt om, du har jo ikke noget, vi har snakket om herhjemme, altså. Nej, jeg tror, det er fint, at de ikke kan fortælle sådan noget på den måde, fordi han døde, da jeg var 6, ikke? Og hvad var du så, 4, ikke? Så sådan, det har ikke været sådan en kæmpe stor del af sådan af vores liv, så jeg kan godt forstå vores forældre og sådan der, hvad kan kalde sådan valg at holde det hemmeligt, det forstår jeg godt. Hvis nu at sådan, at vi havde været mindre, ville vi nok ikke kunne forstå det på den måde, altså det er jo fordi, vi var ikke gamle, da vi fik dem nu, men der var alligevel en større slags forståelse. Præcis. Men for mig ville det måske have, fordi jeg har altid haft en ting, om jeg godt vil tale om tingene. Mm. Altså det her med, at jeg vil godt tale om, hvad der er sket. Og det er også det derfor, altså ikke at jeg på nogen måde er skuffet over den måde, vi har gjort det på. Fordi at nu, altså de vil jo godt tale om det, når jeg så spørger. Det er jo det. Mm. Jeg har jo bare aldrig haft mod til at spørge.
Så på den måde er jeg jo lidt sådan her, lidt ivrig efter at finde ud af, hvem han var, og hvad der skete. Og det ville, det ville jeg måske ikke være, hvis vi havde snakket om det. Nej. Sådan der. Ikke fordi jeg synes, det var et problem, men bare, at man ved, hvad der foregår i ens familie, når det er, det er, jo, det er jo vores onkel. Altså. Men samtidig er det jo bare vores fars bror, fordi vi ikke har haft noget onkel forhold til ham, ja. Inden han døde, eller efter han er død. Han lever jo ikke mere. Nej. Altså, jeg ved ikke, jeg synes bare, det var en underlig måde at finde ud af det, ikke? Altså, jeg ville have, altså, jeg respekterer deres sådan, beslutning om at holde det hemmeligt indtil, at vi er store nok. Jeg ved ikke, hvor stor jeg er, måske var sådan 10 eller noget, eller et eller andet, ikke? Det respekterer jeg, men jeg synes bare, at det der med, at man kommer ned i skolen, eller børnehaven for din tages skyld, ikke? Altså, og så sådan finder ud af det på den måde, ikke? Ja, det synes jeg er lidt mærkeligt. Efter at tale med min far om hele situationen og lidt med min far for os, gør det ligesom, at jeg har fundet det, jeg kom efter på en eller anden mærkelig måde. Det gør også lidt, at jeg føler, at jeg kan måske en smule afspejle mig i ham. At jeg føler, at der er noget af ham i mig. Og det, måske også havde, det har måske også været en vigtig ting for mig at vide på en eller anden mærkelig måde, selvom det er lidt langt ude. Altså, det gør mig virkelig, virkelig glad endelig at have fået alle de her ting at vide og ved, hvem han er på en eller anden mærkelig måde.